Vi tæmmede tigeren. Vi starter med de forfra, ikke? Danmark har et stærkt velfærdssamfund, og sådan skal det være. Tryghed og frihed igennem hele vores liv. Arne fik sin pension. Det er retfærdigt. Vi har sikret bedre barselsvilkår til de selvstændige. Og sex her i Folketinget. En fantastisk succeshistorie. Tak til alle i salen for det. Vi kunne jo vælge bare at stille os tilfredse. Sige til hinanden, vi klarede den. Læn os tilbage, lad udviklingen gå sin gang og justere lidt hen ad vejen. Den mulighed, den er der. Men det er ikke den, vi skal vælge. Hey! Stævn. Den er knækket. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Det er jo rigtigt. Jeg er forbandet ærgerlig over det. Så hvis man gerne vil noget andet end det, skal man nok kigge andre steder hen. Fru Sofie Carsten Nielsen. Jamen, jeg kigger også intenst på formanden for Venstre. Vi kommer i gang med det samme. Og derfor bare et åbent og enkelt spørgsmål til hr. Jakob Ellemann Jensen. Kan vi sætte os ned og lave nogle bud på, hvordan vi skaffer de mennesker? Jeg er i den grad kommet som lidt af en overraskelse. Tak for det. Jeg kan så sige til hr. Jakob Ellemann Jensen, at inden han sådan danser for tæt med fru Sofie Carsten Nielsen, så kunne det være, at vi skulle spise en frokost, fordi jeg har der et par mellemregninger, jeg gerne vil bibringe ham. Oh, you touch my tra-la-la. Og så må vi nok holde os til at tage hinanden på ordet og ikke andre steder. Ja, det var bare låret, jeg tænkte, men det er helt fint. Det må man sikkert ikke sige i salen. Så jeg skal bare høre, hvornår kommer der et nyt udrejsecenter? Bye, have a great time. På søndag, eller på lørdag. Tak for det, synes jeg faktisk. Det er sjældent, at jeg kan rose Jesper Petersen. Meget klart svar. Det sker faktisk sjældent, men... Ja, men det er så også dybt ironisk, min ros. Men regeringen havde gjort sit hjemmearbejde. Bing. Går igen. Og det udtrykker den livsnerve. That's got to be the best part I've ever seen. So it would seem.